Velkommen til denne her lektion i ligninger. I denne her lektion der skal vi se et bevis for løsningsformlen til andengradsligningen. Andengradsligningen det er en, en, ligning på formen ax i anden plus bx plus c lig de 0. Det er vigtigt at huske på at a skal være forskellig fra 0. Det må godt være negativt og positivt, men det må ikke være 0. Hvis det er 0, så bliver det første led heroppe 0. Og så har vi ikke længere at gøre med en græsligning. Så A skal være forskellig fra 0, men ellers så kan A b og T se hvad alle tal. Det er vigtigt at huske på, at ligningen skal stå på den her form. Der skal altså stå lige med 0 herover på højre side eller venstre. Ligningen skal i hvert fald være lige 0. Så har den den her løsningsformel, minus b plus minus kvadratroden af d. D kalder vi også for diskriminanten. D har formlen b i anden minus 4ac, og d skal altid være større end eller lig med 0. For at bevise den her formel, så starter vi med at skrive ligningen op, og det vi skal, det er så, at vi skal have øh, isoleret øh, x. Og øh, for at isolere x, så skal vi lave en række øh, regneoperationer, som måske ikke virker helt logiske, men de får os i mål. Det første vi gør, det er, at vi ganger med 4a på begge sider. Og når vi ganger med 4a, så kommer der til at stå 4a gange 0, er lige med 4a gange ax i anden, plus 4a gange bx, plus 4a gange c. Venstre siden herovre, der kan vi hurtigt reducere, fordi 4a gange 0, det giver bare 0. Det næste vi ser, det er, at højre siden, der har vi et led her, 4a gange c, som ikke indeholder x, og det flytter vi så over på den anden side af ledestegnet, og i den forbindelse skifter det selvfølgelig fortegn. Så det næste vi skal gøre, som heller ikke virker helt logisk, men det kommer til at virke senere, det er at vi lægger b i anden til på begge sider. Det vi så har fået herovre på venstre siden, b i anden minus 4ac, det var også det vi op i sætningen kaldte for diskriminanten højre siden herovre, den skal vi nu have omskrevet. Og øh, for at omskrive den, så anvender vi første kvadratsætning. Det er ikke, er ikke helt indlysende, at det giver det her. Det bedste måde at se det på, det er ved at regne baglæns. Så vi siger simpelthen 2 af x gange 2 af x. Det giver 4 af i anden x i anden. 2 af gange b plus b gange 2 Ax. Det giver så øh, 4abx, fordi vi har øh, 2abx to 2 gange, og derfor har vi 4abx. Det sidste led, b i anden, det kommer fra, at man siger b gange b. Det her det kan selvfølgelig øh, trækkes sammen ved, at man sætter øh, parentesen i anden. Når vi har sat parentesen i anden, så indser vi, at det led, der står herovre på højre siden, det vil altid være positivt. Og det vil sige, at den størrelse her, D, skal altså altid være positiv, og det er jo det, vi har i vores forudsætning heroppe. Så vi antager nu, at D er større end 0, for ellers så har det her ikke nogen løsning. Og det vil sige, at vi kan altså godt tage kvadratroden på begge sider. Når vi tager kvadratroden, så skal vi huske på, at det der står her, altså 2ax plus b, det kan jo godt være negativt. Det kan også godt være positivt. Og det betyder, at vi på kvadratroden over på venstre siden tilføjer det her plus minus. Og det skyldes altså, at både den positive og den negative værdi af kvadratroden af d, vil altså tilfredsstille den her deling. Det næste vi gør, det er, at vi der flytter b over på venstre side, så der kommer til at stå minus b. Plus minus kvadratroden af diskriminanten er lige med 2ax. Og som det sidste vi gør, så dividerer vi med 2a, og så har vi vores løsningsform. Og der skal vi lige huske, at det kan vi selvfølgelig kun gøre, fordi vi ved, at a er større end 0 eller mindre end 0. Det er i hvert fald ikke lige med 0. Og det var alt for den her lektion.